I det velkomstbrev, du har fået fra HF Flex, kan du se, hvordan du installerer programmet First Class. First Class er et intranet, som vi bruger til at kommunikere og til at give dig materiale, som du skal bruge, mens du læser Flex på VUC Aarhus. Det er vigtigt, at du installerer First Class på din computer. Du kan også tilgå First Class fra VUC's hjemmeside, men det er ikke en god idé, for der er flere af funktionerne, som du skal bruge, der ikke virker i den webbaserede version af First Class. Når du har fået installeret First Class, skal du huske at konfigurere din installation. Det kan du se om i velkomstbrevet. Ellers virker det ikke rigtigt. Når du har fået konfigureret og installeret, så er du klar til at logge på. Du logger på med dit kursistnummer og din fødselsdag. Det her er dit skrivebord i First Class. Vær opmærksom på, at det skrivebord, du ser her, er en lille smule anderledes end det, du selv ser. Der er dog nogle ting, vi har til fælles. Vi har den her konference, som er Flex-konferencen, og så har vi en mailbox. Og det er de to vigtige ting, vi skal se på i dag. Lad os allerførst se på Flex-konferencen. Hvis du dobbeltklikker, så får du det her skærmbillede. Her kan du se alle de fag, vi udbyder på HF Flex på VUC Aarhus. Vi har biologi, dansk, engelsk, erhvervsøkonomi osv. Du kan også se, at fagene er delt op i forskellige niveauer. Læg mærke til, at her er engelsk B og engelsk A. Husk at være meget opmærksom på, at du kommer ind på det rigtige niveau. Konferencerne her på First Class er næsten bygget op ens. Hernede for neden har du en række indlæg eller små beskeder, som er skrevet af forskellige mennesker. Herude kan du se, hvem der har skrevet dem, og herude kan du se, hvad de handler om, og helt ude til sidst til siden kan du se, hvornår de er skrevet. Hvis du dobbeltklikker på for eksempel den her, så kan du se sommeråbningstiderne for Flex-administrationen. Vi lukker igen. Herinde i Flex-konferencen vil der ligge vigtige beskeder fra HF Flex-administrationen. Det er vigtigt, at du holder dig orienteret og holder øje med de her beskeder. Det er her, du finder vigtig information om eksamen, når den tid nærmer sig, og generelt om, hvad der sker på HF Flex. Hvis vi prøver at klikke os ind på et af fagene heroppe, vi kan vælge dansk A, så får du endnu en konference åben. Hvis du lægger mærke til det, så ligner den Flex-konferencen. Den har nogle forskellige ting heroppe i toppen, og så har den plads til en masse forskellige indlæg hernede. Der ligger kun et indlæg lige nu, som er fra Birgit, der handler om bøger til dansk. Hvis du har tilmeldt dig dansk på A-niveau, er det vigtigt, at du udover mailsene i Flex-konferencen, også holder dig orienteret herinde i Dansk A. Inde i Dansk A, som er en fagkonference, der finder du en masse forskellige ting, som din lærer har lagt ind, og du finder helt oppe, øverst i venstre hjørne, et snabelag, hvor der står Dansk A. Det er her, du finder selve materialet. Sådan vil det være i alle fagkonferencerne, at øverst i venstre hjørne finder du et snabelag, hvor materialet ligger. Snabelaget henviser til en hjemmeside, så du åbner en internetbrowser helt automatisk ved at dobbeltklikke på det, og så kan du se, hvad det er, du skal lave. Det andet snabelag, det hedder dagbogen. Dagbogen er det redskab, vi bruger til at registrere opgaver, og det er også der, du kan se, hvornår dine afleveringsfrister er. Hvis du vil vide mere om dagbogen, kan du se den lille film, der hedder Dagbogen. Vi prøver lige at lukke dansk af. Lad os lige prøve at åbne kemi B. Vi lægger mærke til, at øverst i venstre hjørne, der ligger der snabelag, der hedder kemi B. Det er altså her materialet til kemi B er. Og der ligger et andet snabelag, der hedder dagbogen. Resten er noget, der er relevant for kemi B, men det kan du orientere dig i, hvis kemi B er et af de fag, du er tilmeldt.
Herude i den overordnede flexkonference kan du også finde et link til dagbogen. Det er den samme dagbog, du kommer til alle steder. Der er bare mange links til den. Du kan også se en afleveringsplan til dig, der er på SU, og en til dig, der ikke er på SU. Lad os lige lukke flexkonferencen. Sådan. Så har du en mailbox. Mailboxen fungerer ligesom alle andre mailsystemer, og det er meget, meget vigtigt, at du holder øje med din mailbox. Hvis der er sådan et lille rød flag, som du kan se her, så har du fået post. Det er dit ansvar, at du tjekker din mailbox og flexkonferencen hver eller hver anden dag, så du er helt sikker på, at du ikke går glip af noget. Når du er færdig med at bruge First Class, klikker du på Afslut.